Jamen, altså først så må man jo definere, hvad er den hellige gral. Og for ellers så kan man jo ikke vide noget om, hvad de tre katarer, som der er tale om, man mener slap væk fra borgen, inden de andre 205 gik på bålet. Hvad var det for noget? Fordi gralen er jo siden blevet en legende, som har så mange udtryk. Så jeg tror, det er vigtigt at prøve at gøre sig klart, hvad tænker man egentlig på, når man taler om den hellige gral. Og nogen mener jo, at den hellige gral var det bære, som Jesus brugte ved den sidste nadver, og som senere Josef Arimateus opsamlede Jesu blod i, da han ved korsfæstelsen. Og det bære siges at være i omløb, altså finde sig et eller andet sted. Problemet er bare, ligesom med splinterne af Jesu kors, der er så mange af dem, at hvad for en er den rigtige. Altså, der er, så vidt jeg ved, en 6-7 forskellige bære, der alle påstås at være den hellige gral. Og der er sikkert mange flere. Så spørgsmålet er, om det er så interessant med den her hellige gral som et objekt uden for mennesket. Der er også nogen, der hælder til den tanke, at den hellige gral i det her tilfælde kunne være noget viden, som tre katarer slap væk med. Altså en viden, en hemmelig viden af en eller anden slags, som de er sluppet væk med, fordi de mente, at det var vigtigt, at den blev bevaret for eftertiden. Og sådan kan man jo blive ved. Men jeg tror på, at når man nu er færdig med alle skattelejene, i de ydre skatteleje, fordi det er jo selvfølgelig spændende, at der er det ene mysterium efter det andet. Hvem gjorde hvad, og hvorfor? Og det kan man få et helt liv til at gå med. Men jeg vil bare sige, at altså min erfaring fortæller mig, at hvis ikke at den skattejagt ender her i hjertet hos mennesket, så er den for mig fuldstændig omsonst. Så jeg behøver så altså i hvert fald ikke noget ydre skattekort for at finde den hellige gral. For den hellige gral er efter min mening en tilstand, som mennesket kan komme i, lige så let som ingenting. Men det kræver jo, at mennesket er klar til at træde ud af sin smertekrop. At mennesket er klar til at tage sin herlighedsdragt på og se sig selv sådan, som det virkelig er. Og glemme alle falskhederne, alle løgnene, alle illusionerne og træde ud af dem. Det er der desværre meget få mennesker, der er villige til. Jeg har været fundet ud af, at noget af det mest provokerende, man kan tilbyde et andet menneske, det er dets frihed. Hvis man kommer og siger, her er din frihed. Det er det, vi alle sammen går tørst efter os, taler om, prøver at købe os til igennem et væld af forbrugsgoder. Men når vi endelig får den tilbudt, så er den her. Jamen, den er lige her. Værsgo, tag den. Så skal du se, så bliver folk helt. Og den kommer nu ikke her, vel? Så på den måde, altså, katarerne, hvad katarerne inde har haft gang i, så er der jo ingen tvivl om, at de arbejder jo meget med en mere personlig tilgang til det kristne budskab. Altså, de ønskede selv at få en religiøs oplevelse mere, end de ville tro på alle de andre, der påstod at have haft en religiøs oplevelse. Og det var jo kirken jo ikke meget, det var de jo ikke meget for, fordi så mistede de jo ligesom magten. Det var dem, der var mellemled mellem Gud og mennesket. Og der kommer også lige pludselig nogle katarer og siger, jamen, himmeriget er inde i jer, og alle steder omkring. Og nøjagtigt, ligesom Jesus siger i Lukas evangeliet og i Thomas evangeliet. Så det er jo klart, kirken, det havde de svært ved at kapere. Og det har de stadigvæk her i 2008, det er jo egentlig forbløffende. Men altså, jeg mener, at den hellige gral, det er nogle muligheder, som mennesket har. Og som man kan sige, nogle muligheder, som mennesket bliver nødt til at tage til sig nu, i den tid, vi lever i nu. Fordi der skal ske en stor transformation, et stort kvantespring for mennesket, uanset om det vil eller ej. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at de mennesker, som ikke ønsker at vågne op til den virkelighed, jamen de bliver desværre altså efterladt i sådan en mærkelig mellemzone, hvor man ikke rigtig kan hverken komme frem eller tilbage. Så det er et valg nu, mennesket må tage. Lige fra de højeste regerende til dem, der befinder sig nede. Der er ingen forskel. Vi har alle sammen et valg, og det må vi tage. Kan du komme ind på det måske? Lige kort. Jamen, det har noget med hele menneskets evolution at gøre. Det har noget at gøre med, hvilket trin vi står på udviklingsstigen nu. Og det er der, at nu har vi altså leget med den materielle udvikling, og den har været bestemt nødvendig. Men nu er vi der, hvor vi er begyndt at lege med maden, forstår du, i vores del af verden. Og når man leger med maden, så er det fordi, man er mæt. Men vi bliver bare ved med at forbruge og forbruge og forbruge.
Og på et tidspunkt, jamen altså, så æder vi os ihjel, eller også så vågner vi op og begynder at gøre det, vi er kommet for at gøre. Og noget af det, vi er kommet for at gøre, som også ligger helt eksplicit inde i hele det der gralsbegreb, det er, at man kan ikke eje noget, hvis man ikke kan give det fra sig. Sådan er det. Det er først i det øjeblik, at du kan give noget fra dig, at du kan kalde det dit. Men det er der jo ikke ret mange mennesker, der tror. Det er der jo ingen, der kan forstå. Man vil jo bare have mere og mere og mere. Og jo mere man får, jo mere smerteligt bliver tilværelsen. Så. Du skriver også, nu har du lige sagt noget om det, om at gralen er en tilstand. Mm-hmm. Du skriver, at det er en tilstand, som er tilgængelig for alle mennesker. Ja. Kan du måske beskrive, hvad det er for en slags tilstand? Det er en fuldstændig fri tilstand. Det vil sige en tilstand, hvor mennesket altså er trådt ud af sin smertekrop. Altså forestil dig, at i hele gralsbegrebet, der ligger også en fuldstændig anden definition af mennesket end den gængse. En definition, der siger, at vi er sjæle, der lige nu har til huse i en krop. Ellers normalt siger vi jo, vi er kroppe, der har en sjæl. Vi taler om min sjæl. Vi siger for eksempel, det gælder om ikke at rejse hurtigere, end at sjælen kan følge med. Ligesom om at sjælen var sådan et vedhæng. Altså sjælen er jo lys. Den har ikke nogen problemer med at rejse hurtigt. Vel? Altså det er jo ikke sjælen, der får jetlag, når den er oppe at flyve. Det er kroppen. Det er fysikken. Og der har vi hele forskellen i opfattelsesmodel af, hvad er mennesket i kosmos. Og mennesket er altså først og fremmest sjæle. Vi er sjæle, der er en krop. Og når kroppen ikke er her mere, så kroppen bliver til humus, hvad hedder det, kompost. Mens vi som sjæle rejser videre på vores færd. Og kirken i dag har jo fuldstændig styr på komposten. Af jord er du kommet, til jord skal du blive, og af jord skal du igen genopstå. Men selve Helligåndens problematikken eller ånden, den flyver forvirret rundt og har ikke nogen steder at sætte sig mere. Så gralsbegrebet, det er simpelthen at tage hele mennesket, og ikke kun komposten. At vi er sjæle, der bor i en krop. Når vi ikke bor i den krop mere, så forlader vi den, og den bliver til kompost. En gammel overfrakke, vi ikke mere brug for, mens vi flyver videre på vores rejse. Indtil vi temmelig sikkert skal tilbage i en ny tilværelse, enten her eller på andre planer. Sådan er det. Du sagde noget om smertekrop. Mm-hmm. Jeg har også læst lidt Eckhart Tolle, som også skriver meget om smertekroppen. Jamen, det er derfor, jeg har det begreb. Jeg har ikke læst Eckhart Tolle, skal jeg lige sige, men jeg kender jo fuldstændig til den visdom, som han viderebringer, som jo bestemt ikke er ny. Men jeg har bare en veninde, som har fortalt mig om smertekropsbegrebet, og det synes jeg er et genialt begreb, fordi den fortæller jo om energilægnet, som mennesket jo er. Vi er jo energi først og fremmest. Når vi fylder det energilægne med smerte, med fordomme, domme, frygt og andre begrænsninger, jamen så bliver vores energikrop lige pludselig til en smertekrop. Og det er alle mulige andres skyld og alt det der, altså, hvor vi frelægger os et hvert ansvar for, hvem vi er, og hvad vi egentlig har af muligheder. Og gralsprincippet, det er ligneragtigt menneskets muligheder. Mennesket kan så at sige kurere sig selv for alt, alle sygdomme. Mennesket kan sådan set, hvis det ville, gå på vandet, hvis det var det, det ville. Ikke? Mennesket har alle muligheder. Det kan gøre ligneragtigt, hvad det vil. Men siger du, der er jo også det lille trick, at mennesket er det eneste væsen i kosmos, som har fået det frie valg. Mennesket kan vælge. Vi er medskabere af det her fantastiske univers. Så det er vores valg hver eneste morgen, når vi står op. Hvad vil vi? Vælger vi smertekroppen eller lyskroppen? Desværre så vælger de fleste smertekroppen. Det vil sige dernede i den begrænsning, der hedder, jeg kan ikke, jeg må ikke, jeg er ikke god nok. Det er altid de andre. Hvorfor er det aldrig mig? Og så videre og så videre. Vi kender jo rumlen, altså det er jo noget, vi alle sammen har været igennem på en eller anden måde. Så det er at vågne op til gralstilstanden. Det er at vågne op til livet og menneskets muligheder. Og det bliver
menneske nødt til nu, fordi ellers kan vi ikke løse de problemer, vi står i på globalt set. Så man kan sige, at hvis man ser den smertekrop som en form for ophobning af alt det negative i en, så vil man kunne sige, at Grals princippet eller Grals mennesket er lidt altså symboliseret som det bæger, der er blevet tømt for den, ikke? Det kan du godt sige. Altså det er jo lidt grotesk, vi sidder og snakker om det her i 2008, fordi det er noget, nogle mennesker har vidst i årtusinder. Altså, tag et evangelium som Thomas' evangelium, så står det alt sammen deri. Altså, at de komplementære principper i og uden for den menneske skal simpelthen mødes og gå ind i brudekammeret. Det er sådan set hele Jesus' budskab. Det er sådan set, som for oven så for neden. Det mandlige og det kvindelige, når det ophører med at være mandlige og kvindelige, der skal I gå ind i brudekammeret og blive et med himmeriget. Så det er en del af Grals tilstanden. Det er sådan set, at mennesket begynder at blive et helt menneske. Nu siger du brudekammeret. Hvad mener du med det? Ja, det taler Jesu jo også om igen og igen, bruden og brudgommen og gå ind i brudekammeret. Det er der, hvor det maskuline og det feminine, det smelter sammen. Det er der, hvor det mentale, som de fleste, både kvinder og mænd i dag, befinder sig i. Men hvor det maskuline og det feminine, hjertet og hjernen, hjertesakret og pandesakret, hvor de begynder at kommunikere, og der bliver fuldstændig balance mellem de to. Hvor man ikke kun er heroppe. Vi kan jo tænke os til alting. Vi kan løse en hel masse problemer, men vi kan bare aldrig komme over der, hvor vi siger, hvorfor bliver jeg aldrig lykkelig så? Hvor er det lige, at det... Man kan ikke tænke sig til det, vel? Hjertet skal sådan set med, for hjertet ved, hvad der skal gøres. Hjertet ved alt. Ved at gå ind i hjertets energi, så vil vi kunne udrede sådan set alle de snørklerier og problemer. Nu har vi fætteret neuroser i hundredetal igennem de sidste 100 år. Og nu må vi stoppe med det, fordi det er bare en bekræftelse på smertekrop, smertekrop, smertekrop. Så vi er nødt til at tage et skridt og sige, nu går vi altså op. Min egen gamle lærermester, Seren, sagde jo altid meget sarkastisk, hvorfor gå ned, når man kan gå op? Og det har han jo egentlig ret i. Jamen altså, det er jo som sådan noget af det, som regel starter med, at hvis man ikke vil høre, så må man føle. Og så var jeg nede og ligge i en 3 år, og kunne ikke komme ud af den tilstand, en fuldstændig låst og ubarmhjertelig tilstand på en eller anden måde. Og så kom jeg langt om længe efter, at der var ingen, der kunne stille en diagnose eller hjælpe mig på nogen måde, i kontakt med Kalle Montsegur, som nu populært bliver kaldt Seeren. Og han hjalp mig med at komme ud af den tilstand. Og senere, så kom jeg vel i en slags mesterlærer, kan man sige, hos ham, og begyndte at arbejde med de her ting. Og begyndte også selv at arbejde med healing. Men ikke mindst jo selvfølgelig også med den filosofiske del af sagen, som jo jeg havde beskæftiget mig med i mange år. Og egentlig vel på mange måder var godt klædt på til, fordi jeg havde læst utrolig meget, uden egentlig at kunne integrere det i mit liv. Så nu fik jeg lige pludselig brug for alt det. Og på den måde, så åbner der så bare et nyt liv op, kan man sige. Og jeg fandt simpelthen mening med, hvad mit arbejde egentlig er her som bydreng. Ikke? Har det måske også noget med, hvad kan man sige, gralen, eller at træde ud af sit skjul, sit eget mørke, og gøre? Har det også noget med... For eksempel at gøre at finde det, som man nu skal lave her, mens man er her. Er det også et aspekt af det? Jamen, det er jo helt klart det handler om. Altså at træde vågen op, og altså som Jesu siger, rejs dig op og tag din seng og gå, du er helbredt. På aramæisk, som var det sprog i Jesu tale, der betyder det, rejs dig op og tag ansvaret for dig selv. Rejs dig op og vær den, det var meningen, du skulle være. Og det er jo sagt, det kan man jo ikke sidde og overhøre. Så når man først har fået det spark bag i, så må man jo rejse sig op og tage ansvaret for sig selv. Der kommer ikke nogen kære mor og siger, ej lille Lars, hvor er det synd for dig, og bum, bum, bum. Det kan man jo ikke bruge til noget. Man er nødt til at forholde sig til det, den opgave, man nu engang har fået. Men altså, mennesket er sagt sus med stedet, og vi er så seje i betrækket, ikke?
Altså, det er lidt det der med, at du, man banker på, ikke? Kom ind, bliver der sagt. Nej, jeg vil ej, siger mennesket, ikke? Jamen, sådan er det. Det er mennesket i nødskal. Så nu er vi altså nødt til at tage i døren, og vi er nødt til at gå ind, og vi er nødt til at rejse os. Og hvad er dem, altså, som vi egentlig er kommet for? Altså, lave de ting, som vi er meningen, vi skal lave? Mens vi er... Jamen, hvert eneste menneske er unikt på den måde at forstå, at, at vi har noget specielt, vi er kommet med ind i tilværelsen, altså ind i inkarnationen. Forskellige evner og forskellige toner, forskellige farver, forskellige energier, som vi skal formidle. Jeg tager lige den her lige deroppe. Ja, det er Lars. Det var det med at påtage sig den opgave. Ja, altså, vi har simpelthen, vi har fået uddelt nogle evner. Men tit og ofte, så er det jo sådan, at man, fordi nu man jo, man kommer ind i en tid, hvor der er noget ganske bestemt, og det bliver mere og mere begrænset, hvad der er trendy. Så er det smart at være sådan, så skal man være sådan, så er det det her, man skulle kunne, ikke? Og så er det sådan, sådan. Så tit og ofte, så oplever jeg i hvert fald mange mennesker, der kommer til mig og siger, jamen, jeg kan jo ikke noget, og der er jo ikke nogen, der vil høre på mig og se, jeg kan jo kunne det. Og tit og ofte, eller næsten stort set altid, så de samme mennesker her har bare nogle ting, som åbenbart ikke lige er i fokus nu. Men det skal jo ikke afholde os fra at udvikle vores evner. For lige pludselig en dag, så er det det, de evner, der er brug for. Så kan du ikke nytte noget, at vi står der og ikke har gjort noget ved dem. Det er lidt ligesom Jesu også siger, altså med lignelsen med jomfruerne og olielamperne. Ikke? De var inviteret til brudefest, men de faldt i søvn og havde ikke olie på lamperne, da de blev kaldt på. Og så var festen forbi for deres vedkommende. Og det ville også være for os. Vi skal ikke, vi skal tilsidesætte alt om de der begrænsede normer og trends og hvad pokker der er. Det her, det handler om frihed. Frihed til at gøre det, vi er kommet her for at gøre. Mennesket er i bund og grund forvandlere. Vi er forvandlere hele flokken på hver vores felt. Og vi forvandler simpelthen stof til ånd, mørke til lys osv. osv. Det er sådan set princippet. Og det vil sige, at hver gang vi kan bevidstgøre os, hver gang et enkelt menneske kommer til bevidsthed, så sker der en oplysning af hele kosmos. Altså det er det, der er fantastisk. Når det enkelte menneske begynder at arbejde med sig selv, altså det vi populært kalder selvudvikling, prøv lige at høre udtrykket, ikke? Selvudvikling. Man vikler sig ud af alt det skrammel, man er blevet indviklet i fra starten. Ikke? Så selvudvikling, det er egentlig... I starten så tror man måske, det er til benefis for sig selv, men det er det i virkeligheden ikke. Det er det ypperste, man kan gøre for helheden. Fordi når et menneske kommer til bevidsthed, så er der stor chance for, at der også andre, der kommer det hen ad vejen. Ikke? Så det er en gave, vi kan give til hinanden, det er, at vi tager os selv alvorligt og begynder at arbejde med os. Så på den måde mener jeg, det er, Thomas, at det... Måske vil du fortælle kort om din gamle lærermester. Jeg ved, det kan måske være lidt svært at fortælle kort om ham, men sådan lidt om, hvem han var for en. Nu ved jeg, at han er gået videre, altså han er død for ikke så lang tid siden. Men hvis du sådan vil fortælle lidt om, hvad han var for en. Jamen, Kalle Montsegur var et mangesidigt menneske. Han havde i hvert fald to sider. Han havde levemanden, og så havde han simpelthen den person, vi kunne kalde seeren. Og den sidstnævnte seeren var jo et energifelt, han gik ind i, og kunne kommunikere med hvad som helst, for så vidt kan man sige, energier på kryds og tværs. Og havde jo en ypperlig evne til at kunne stille en diagnose på et andet menneske på afstand. Det vil sige, at han kunne sidde i sin konsultation nede i Spanien og se på et menneske i Danmark eller andre steder i verden, og så simpelthen give en nogenlunde meget præcis, det organ, det handler om, og kunne også hele vedkommende eller kurere på den ene eller den anden måde, og lægge nogle nye billeder ind. Han arbejdede meget med, at når mennesket var syg, så var det fordi, at det gik og gav energi til nogle forkerte billeder. Så han udskiftede disse billeder. Meget af det, som jeg også selv arbejder med, altså med arketypiske lag, der er i mennesket, som man har med sig fra andre inkarnationer, eller som man er blevet opdraget med, som fuldstændig kan, begrænse mennesket, ikke? Og få opløst disse billeder og lægge nogle nye ind.
det var han virkelig unik til at gøre, og han har hjulpet et hav af mennesker på den måde. Også til at komme til forståelse af nogle bestemte felter omkring mennesket selv. Ikke? Nu siger du seeren. Ja. Jeg tror, du skriver på et tidspunkt i en af dine bøger, at du finder ud af på et tidspunkt, at seeren egentlig er måske ikke så meget personen, Kalamuse Gyre, men som du måske også lige har sagt, men et begreb og måske også en tilstand. Seeren i det her tilfælde er i hvert fald, altså der sker jo det, at når to mennesker mødes, så opstår der et tredje energifelt. De kommer hver deres med deres energifelt, og så opstår der et tredje energifelt. Og det, der er spændende, det er, at der kan ligge nogle uforløste ting i den enes energifelt, som bliver forløst af mødet med den anden. Og sådan et møde var mødet mellem Kalle og jeg. Og det lagde han heller ikke selv skjult på. Så mange af de ting, som jeg måske ikke havde forståelse for, og han heller ikke på mange af sine felter, ikke, det kom til lige pludselig til udfoldelse, da vi mødtes og begyndte at arbejde sammen på den måde. Så på den måde kan man godt sige, at meget af det, der er beskrevet i serien Van Illusion, sådan set er opstået i det tredje felt. Men når det er sagt, så vil jeg da sige, at han var noget helt for sig selv. Altså han kunne ting, som ikke ret mange andre mennesker, jeg har mødt, kunne. Og i hvert fald, så var der en dyb sammenklang mellem os. Også selvom vi havde vores uoverensstemmelser, for det havde vi bestemt. Og på et tidspunkt så mange, at vi simpelthen ikke havde kontakt i et lille års tid. Men sådan er det jo. Og det tror jeg, vi lærte meget af begge to. Så. Du skrev... Men han var en mester. Det vil jeg sige. Han var en mester på sit felt. Du har skrevet tre bøger, som du kalder Graals-trilogien. Den ene serien for Andalusien. Og Maria Magdalene som nummer to. Og Graal som nummer tre. Og du har givet dem sådan tre overordnede tematiske former, hvor den første bog, Seeren, har det maskuline tema, og hvor Maria Magdalene har det feminine tema, og Graal har en sammensmeltning. Måske kan du forklare lidt, hvorfor det forholder sig sådan? Ja, altså, det er jo heller... Altså, jeg vil først og fremmest sige, at det har overhovedet ikke været noget, jeg har planlagt. At seeren skulle have det maskuline, og Maria Magdalene det feminine, og Graal så til sidst bliver det isogyne menneske, altså der, hvor det mandlige og det kvindelige går ind i brudekammeren. Men det er også fordi, at mange af de tre bøger på en eller anden måde er jo ikke skrevet af mig. Sådan opfatter jeg det ikke. Altså det er bøger, som har skrevet sig selv med hjælp fra det her tredje felt. Der skal også lige siges, at til den sidste bog, Graal, der mødte jeg, inden den bog blev skrevet, mødte jeg en ypperste præstinde ved navn Sylvia, også som bor i Danmark. Og hun blev helt klart katalysator for den bog. Det var hende, der åbnede de første sider til den og sendte mig på en quest. Og det var, hun var bestemt heller ikke noget kedeligt bekendtskab, og hun lever heldigvis endnu, men var en kvindelig pendant til seeren. Bare meget mere tilbagetrukket. Så det er også noget, der har betydning for bøgerne, eller for den sidste bog, den, hvor tingene falder sammen. Ikke? Men det er ligesom om, at det bestyrelsen har haft en finger med i skrivningen af de tre bøger på underfundig måde. Der er i hvert fald masser af ting, som jeg tænker, når jeg, hvis jeg slår op et bestemt tilfældigt sted, så begynder at læse ting, hold op, hvor kom det fra? Altså, nå, er det også noget, der står der? Det var det egentlig spændende. Det kunne være, man selv skulle til at lige at begynde at læse lidt i dem, ikke? Så det har været meget... det var også meget slående, at da jeg var færdig med den sidste af dem, Graal, at der dykkede jeg faktisk ned i en... en lille depression på en måde, fordi jeg har haft en periode på 8 år, hvor jeg nærmest kunne gå på vandet. Sådan havde jeg det, mens jeg skrev de bøger, altså, og også var i den
rivende strøm og den, de processer, som der er beskrevet i bøgerne. Det er jo faktisk nogle direkte dagbøger af, kan man sige, eller de er skrevet simpelthen i det øjeblik, hvor tingene er sket, ikke? Så da det lige pludselig var slut, så havde jeg et halvt års tid der, som det var sagt, husk mig svært at komme hjem. Men så kommer der jo altid nogle nye opgaver, så dem er jeg så i gang med nu, ikke? Men så kan man sige, at de tre bøger, de var altså en form for dagbog over din gralsrejse til at finde den hellige gral, som du så finder til sidst, eller finder du den allerede i begyndelsen, eller hvordan? Jamen, nu får du til at lyde som om, at de er totalt forvirret, de bøger der. Men nej, selvfølgelig er det med udgangspunkt i en rejse, som jeg foretager mig, men der, lige pludselig så bliver det også meget mere omfattende, sådan som jeg selv ser det i hvert fald. Så det er sådan set ikke min rejse, det her handler om, men en fælles rejse. Det bliver sådan set mere menneskets rejse, menneskets muligheder ved at begive sig ud på en rejse. Og jeg bliver jo sådan set nærmest kastet ind på den rejse, uden at have nogen... Jeg har ikke noget valg til sidst, fordi... Jo, det har jeg, men jeg vælger selvfølgelig at blive rask og tage ansvaret. Så på den måde får jeg simpelthen bliver sat i gang. Og da den gamle sætter mig stævne hernede, så tager jeg selvfølgelig herned et halvt år efter, at han har helbredt mig. Og derfra begynder tingene rigtig at tage fart. Så måske har du fandt du gralen i begyndelsen, men at de resten af bøgerne er ligesom en uddybelse af mysteriet omkring det. Jeg vil ikke sige gralen, altså fordi det er jo ikke tale om en graløn, men om en tilstand, der hedder gral, kunne man bedre sige. Så det bliver sådan set bare en metafor. Gralen bliver bare en metafor for en tilstand, som du kunne kalde en frigjort tilstand. Eller en ubegrænset tilstand. Fordi når man begynder at arbejde med menneskets virkelige muligheder, altså med energier, så er der ikke nogen begrænsninger. Og så begynder man at se, at det, man har været i før, det er da fuldstændig håbløst. Altså, det er lidt, altså, du ved, hele tiden at gå for små sko, hele tiden, altså, det må man ikke, det kan man ikke, noget for noget, og alt det der fuldstændig dødssyge, som mennesker putter ned over sig selv og hinanden, at nu træder man ud af de begrænsninger. Fordi hvis man lever et helt liv for at kunne leve op til nogle normer, så kan du lige godt pakke sammen. Altså, alle andres forestillinger om, hvad livet det egentlig handler om, leve op til dine forestillinger. Prøv at finde ind til... Hvad lyder der herindefra? For det er der, det hele det ligger. Og det er også der, at gralsrejsen, en personlig gralsrejse begynder. Det er at begynde at lytte. Begynder og ender der. Og hver gang i nye lag. Altså, det er uanede dimensioner, mennesket besidder. Også adgang til. Ikke altså. Det ydre rum er lige med det indre. Det er uendeligt. Maria Magdalene. Hvordan kommer hun ind i gralsmyten eller legenden? Ja, altså, igen, så er det jo tale om en arketype, som i høj grad, og der er en helt bestemt grund til, at den spiller en rolle i vores verden i dag. Hvorfor kommer den ind i Da Vinci-mysteriet, og hvorfor er der så meget fokus på det? Det er selvfølgelig fordi, at hvis du skal regne med, at vi lever i en kultur, som kalder sig kristen, og den kirke, som vi tilhører eller bliver opdraget under, den lavede den fatale fadese, at den sådan set delte mennesket over i to. Den satte, man kunne sige, det feminine aspekt uden for døren. Og det feminine aspekt var Maria Magdalene, fordi det var Jesus' bedre halvdel. Jesus og Maria Magdalene var ligesindede og ligeværdige partnere. De var, hvad hedder sådan noget, de var indviede, højt indviede begge to, mestre. Man kender endda til en indskrift om Maria Magdalene, hvor hun bliver kaldt mesteren. Men det kunne kirken jo ikke have, så de gjorde hende lige pludselig til en skøge i stedet for. Og det har du egentlig hele problematikken, at det feminine aspekt er blevet gjort til en simpel skøge. Og det har påvirket ikke bare
kvinder igennem årtusinder, men også mænd og hele samfundsstrukturen, hele den måde, vi opfatter alting på. Så vi er blevet fraholdt alt det, som det feminine aspekt har stået for. Det vil sige de tre nederste chakra, som jo i høj grad er noget, vi har brug for i dag. Og dem har man gjort alt det, der var under bæltestedet, det var skyld, synd og skam. Ud med det. Vi skulle sove med hænderne oven på dynen og alt det der. Vi måtte ikke alt det der frække. Og derfor blev det så interessant, at vi har dyrket det som en gud. Så man kan sige, at man har pornografiseret det aspekt. Nu har vi virkelig gjort det til en skygge. Og nu er nok nok. Så derfor kommer der en modbevægelse ind, der siger, at nu vil det aspekt genoprejses. Og det er i virkeligheden det mere, det handler om, end om Jesus og Maria Magdalene var gift og havde børn osv. Jamen, det havde de måske, og måske ikke. Det, ja, der er så mange, der har børn og er gift. Så jeg ved ikke, hvor interessant det er. Men jeg synes, det er interessant, at nu skal det feminine og det maskuline ligeværdigt gå ind i brudekammeret og forene sig og blive til ét. Både bogstaveligt og i overført betydning. Så har vi gradsprincippet. Det er det, det handler om. Men det kræver, at det enkelte menneske kan stå selv. Og i sig integrere både det maskuline og det feminine. Fordi så kan det også gå ind i brudekammeret helt bogstaveligt med en af det modsatte køn eller med den modsatte energi. Det er så simpelt og alligevel så utrolig svært for mennesker, at man nogle gange kan korse sig og undskylde udtrykket. Men sådan er det faktisk. Men det er åbenbart den rejse, vi har besluttet, at vi vil tage. Altså, man kan jo også sige, at kineserne siger jo, at tit ofte så omvejen den hurtigste til målet. Ikke? Og det er der så altså åbenbart den, vi har tænkt os at tage. På et af billederne i Seeren for an Illusion, der står Seeren, din gamle lærermester, med en grals figur, hvor han siger, at den er et metafysisk objekt eller en kraft, som hele tiden er begyndelse. Bevægelse. Hvordan skal man forstå det? Altså, den figur er et forsøg på at fastholde en tankeform, som egentlig er i bevægelse hele tiden. Men han synes, det var spændende at fastholde, få lavet en skulptur af hans første vision af den energiform. Og den er faktisk også utrolig smuk, og den er utrolig, hvad skal man kalde det, universel, altså ekstra universel. Man skal bare forestille sig, at den er i bevægelse hele tiden. At den er jo meget på mange måder lig menneskets energisystem, altså chakrasystemet. Det svarer lidt, den figur svarer i virkeligheden lidt til, hvis man tegnede chakraerne, at de står fuldstændig statiske. Hvis sådan et energisystem var, ligesom de stod i en bog, så var der tale om et menneske, der virkelig havde brug for hjælp. Forestil dig, at det hele bevæger sig. At rødchakret er herude og fylder så meget, og lige pludselig så har chakret herude og fylder ingenting. Og lige pludselig skifter de plads. Det er hele tiden i bevægelse for mennesket. Fordi det er på den måde, vi hele tiden holder os i kontakt med omgivelserne. Og jo mere stivnet et menneske er, jo mindre bevægelse er energikroppen. Jo mindre bevægelse er der i den. Så jo mere bevægeligt et energilæge er, jo meget mere bevægeligt er mennesket også. Det vil sige, det kan bevæges på hjertepunkt, men også i sin måde at tænke på. Og derfor er der ingen begrænsninger. Så vi skal begynde at tænke mennesket som energi. Ren energi. Kroppen er bare en grovere form for energi, som er synlig for os nu på det her felt. Og på grund af, at vi er blevet indoktrineret med, at det er dem, vi i virkeligheden er, at den her krop, det er mig. Jamen det er det selvfølgelig i denne her inkarnation. Fordi jeg skal holde min krop og mit tempel, mens jeg er her. Så jeg skal selvfølgelig passe på den. Men jeg skal ikke identificere mig med den. Det er forskellen. Så på samme måde med den figur, du taler om, gralsfiguren. Det er sådan set det er et forsøg på at bare fastholde en tankeform, da den blev født. Findes der både en individuel gral, altså for den enkelte, og en hvad kan man sige, en universel forbindende gral for mennesket? Ja. Som helhed. Det gør der.
Altså, der findes sådan set det princip, som vi kalder grad, vi kunne kalde det alt muligt andet også, ikke? Det, vi kunne, der findes, mennesket har et gradsprincip, som man i andre traditioner vil kalde monaden, altså et og de kommer alle sammen fra det samme energifelt, altså fra det store skabende, kaldte Gud, eller det skabende princip. Og der står det op, at vi er alle børn af Gud. Vi er alle Guds børn. Og derfor har vi det der princip der, som så også afspejler sig i vores personlighed her i den her inkarnation. Når vi er færdige med at gøre vores erfaringer her, så lukker blomsten sig sammen, og vi rejser tilbage til monaden, eller til hovedblomsten, om du vil. Og når vi engang er færdige med at samle erfaringer, så bliver dråben et med havet. Og på den så måde smukt er det, så vi er en del af havet. Vi er kun små dråber, der lige nu er på vej tilbage for at finde moderhavet. Så det har du egentlig billedet på det. Så gralen har vi, og så har vi en fælles gral. Og fælles gralen, det er Gud. Det er guddommelige. Der var noget mystisk omkring det område. Et lidt afsides sted. Ikke så kendt. Lidt skjult for omverdenen. Et lukket område. Og en følelse af, at området netop var sådan, fordi det holdt på hemmeligheder, som ikke var for alle og enhver. Noget usagt. Noget, der ikke helt lod sig indfange. En katolsk præst finder nogle pergamenter gemt i en altersten, og inden længe er den fattige præst velhavende og laver omfattende restaureringer af kirken i byen, samt bygger nye dyre bygninger. Der er forskellige symboler og afbildninger i den nyrestaurerede kirke, som ligeledes virker mystiske og måske peger hen mod den hemmelighed, som præsten fandt og som gjorde ham rig. Så var der noget med tempelridderne, de lige så savnomsbundne krigermunke, som havde haft deres virker under korstogene, havde haft borgere i regionen og var indblandet i områdets hemmeligheder. Og der var katarerne, en kætterkristen bevægelse, som under dramatiske omstændigheder fik deres endeligt i kampen mod den katolske kirke. Og så var der rygter om skjulte skatte i området, der havde tiltrukket skattejæger og lykkeridder. Selv nazisterne havde søgt områdets skatte. Omkring alle disse forskellige fortællinger fra området, var der noget, der gik igen, nemlig myten om den hellige gral. Katarerne skulle have haft den i deres besiddelse på Mosegyr, den sidste bastion i kampen mod kirken. Og der var rygter om, at noget blev smuglet ud fra borgen, inden de sidste katarer så deres endeligt på bålet foran borgen. Tempelridderne. En præst, der under mystiske omstændigheder pludselig bliver hovedrig. Forfulgte kætterkristne katarer, som efter sigende havde haft den hellige gral i deres besiddelse. Og Maria Magdalene skulle være kommet til området efter Jesus død og prædikede hans budskab. Men et budskab, som adskilte sig fra den lære, vi normalt kender som kristendommen.